Her er en speciel mavetræningøvelse. Man starter stående med fødderne i hoftebreddes afstand. Så træder man tilbage i et back lunge med højre. Armen ud for balance. Sænker ned. Op og træder frem. Gør det samme med modsat. Træder bagud. Sænker ned. Op og frem. Igen med højre. Ned. Og vip til siden. Rør med hånden. Ret op. Op og træd frem. Og det samme med venstre. Træd bagud. Sænk ned. Tip til siden. Støt. Ret op. Op. Træd frem. Gør det igen. Bagud. Ned. Tip til siden. Løft nu knæ. Sænk ned. Ret op. Løft op og træd frem. Samme modsat. Back lunge. Ned. Tip til siden. Støt. Hånden er lige under skulderen. Løft knæ. Sænk. Ret op. Op og træd frem. Igen. Bagud. Ned. Tip til siden. Løft knæ. Sænk. Ret op. Op og træd frem. Back lunge. Sænk ned. Til siden. Støt og løft knæ. Og ned. Og op. Løft. Træd frem. Fortsæt øvelsen. 6, 8 eller 10 gange. Rigtig god fornøjelse.